Ja, und ich gucke selber jetzt neben mir so schön und wie ist das? Wer ist denn der Kandent? Okay, toll, aber er ist mir nicht. Ja, dann musst du mal. Ihr Ding ist gut. Nein, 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 okay, Gott, der Dive, fordi jeg troede lige, du var fodtrin i det, men jeg sagde, holy shit. Lad være, okay, det er sådan fint. Jeg ikke ment på den måde, men det er virkelig, virkelig. Han laver sound like a pussy right now, but seriously. Okay, det var her hele tiden, det var det, du sagde. Okay, det er der, jeg har været hele tiden. Lad være. Jeg er lige glad. Bare for mod herfra. Nej. Jeg vidste, fuck mig. Jesus, gå i vej. Jesus Kristus, du skal tale med. I just said Jesus. Jeg tager det spil som Hail No Moments 101. Fordi lige nu, der håber jeg bare, at alting går dør i fire. Hvor er de der pisse fugle ude og... Nej! Det er ikke sjovt. Mads, ud! Hvad skal I da? Bare gå. Bare for det. Okay. Hvad blev det, hvad han sagde? Min hoved. Jeg er lige nødt til. Hold da helt kæft. Tak, nu er det dem, der lavede det. Det er sjovt. Gå væk. Det er muffin. Dø. Aldrig nogensinde gør sådan noget ved mig igen. Stay dead. Hold nu op. Hvorfor gør den der hele tiden det der? Okay, Timmer. Lad mig så lade være. Nej, men så lad ham være. Lad nu være, spil. Dø. Tak. Ej, den er det. Din var det mor, der råber mig, ikke dig. Nej, så er langt væk herfra, for det er fandme lidt ligesom mig. Jeg kan finde en papegøje eller en døde fugle. Ej, hun er jeg svær til fucking godt. Jeg er tilbage. Som I så havde jeg lige smart mode aktiveret lige der. Kom væk. Hold nu op, stille. Dø nu. Hvorfor rammer den ikke, Nash? Det fatter jeg ikke. Kom væk. Lad være. Og hvis jeg dør på grund af det der. Bitch. Hvorfor jeg skulle spille det? Ja, selvfølgelig skal vi herned, hvor der ligger folk nede i vandet. Kæmpe sig. Vi skal ikke engang her, når vi gør det. Jeg kan godt lige slappe af, kaptajn Paranoia.
til at hoppe op. For nej, lad være, lad være, lad du, gå væk. Nej. Hold kæft nu, så tager jeg, når jeg kommer tilbage på skolen, så tager jeg tænder for min webcam og spiser her om mine klunker. Nej. Jo. Jamen, du er ikke meget lidt af bare, end du må ikke tjekke efter mig. Ja, ja, helt sikkert. Det er bare dårligt. Det er faktisk ikke dårligt, hvis vi er der stod på Brian. Du går og tager, drikker du kaffe? Ikke meget. You son of a bitch. Det er dem, der gør det. Jeg er en lille spørgsmål, og jeg er lige nu. Ej, hvor er det? Nej, lad nu være. Se på lyset, du er ikke paranoid. Hej, paranoid. Nummer to, alle sammen prøver faktisk at dræbe dig. Nu bliver du død, og du gider ikke sige til dig mere. Tak. Jeg så det ikke kæmpe, det kommer med. Men jeg vil ikke dø. Incoming! Relax! Relax, just do it. Relax. Så tænkte jeg, at jeg er skide dårlig. Relax, don't do it, sig still. Okay, der er to veje, man kan gå. Jeg ved, at den her vej, der har jeg været vanligt lidt. Wait a sec. Relax, don't do it. Relax. Spil, jeg myrder dig, hvis du giver mig jump, hvis du giver mig jumpscare. Jeg myrder dig. Jeg skal øje ud på. Lad nu være, lad være. Jeg ikke tolererer det her. Jeg stoler ikke på den her lige. Okay, lad du. Lige nu så, I don't trust anything right now. Run. Op! Lad nu være. Hold nu op, spil. Dø. Jeg er en brændende tyne, og mig han dø. Tak for det. Og jeg troede Cry 4 var der igen. Og jeg troede Cry 4 var der på en hel måde. Det er godt kæft. Og guldkorn er også stort på, at jeg skal prøve at skrive hus. Ej, det er nogensinde spise guldkorn. Hvad må det være? Hvad så siger du? Hey, jeg skal tak. Jeg skal op nu. Jeg vil gerne op nu. Nu vil jeg ikke dø med. Jeg vil gerne ud. Jeg vil gerne ud. Hvad så siger det her? Det skal jeg så sige. Det her, det skal jeg gøre. Jeg gør det. Jeg skal ud derfra. Ja, og nej, nu skal jeg... Nej. Det er bare dårligt udsigt, hvor jeg er henne i det her spil. Altså, nu skal jeg op til mannequin-døren igen. Nå, jo. Hvad må være, spil? Hvorfor skal jeg finde de der pokkers bulhylse? Det giver ingen mening. Altså, hvis jeg var ham her politiboss ting, så vil jeg ikke ansætte ham her. For han creeper mig out. For en stor streng vis. Som de vil creeps. Ikke noget der. Jeg var lige ved at sige, at jeg fik følelsen af, at der var en jumpscare i en af de... Ja, det er der. Hvis der er en, man ikke kan dukke i en af dem her, hold nu op. Lad være. The body is somewhere. Nej. Lad være med at være nogle steder. Og det er sikkert ikke engang lig. Det er sikkert et eller andet, der bare lever. Der var mere en troll. For den dør, jeg hørte op. Den er med efter, så han gjorde ikke meget sted. Nej, lad være, lad være, lad være. Okay, jeg troede, det var noget. Det er sikkert også. Jeg vil gerne stå herovre og gøre det. Lad mig, please lad mig stå herovre og gøre det, tak.
Hvorfor lige mig? Hvorfor kan jeg ikke sende politistyrke ud og gøre det? Hvorfor lige mig? Nej, men nu er jeg altså tæt på. Jeg kan ikke sende et eller andet ud og redde mig. Please, lad mig være. Hold nu op. Seriøst, kan du ikke selv gå og gøre det, mand? Du må ikke tænke. Tag et billede af højre hånd. Kan du ikke selv gå og gøre det, mand? Ja. Ej, Steff. Han mangler den af et finger. Jeg myrder den er tyksprit lige nu. Lad mig lige være. Hvorfor det? Jeg kan meget godt lide, at sådan en pistol whip dem. Hvad? Jeg kan meget godt lide, at pistol whip dem ikke gør nogen skade, når jeg lige har slået en ihjel, kun ved at slå. Hvad spiller du? Crafty? Dawson, jeg kan jo som havde været Dawson. Okay, det er videre som menneske, videre som menneske. Please, oh let it be, do not kill me, please. The drive is crazy, let it be. Ja, det er normale mennesker, normale, det er i hvert fald mennesker. Back up. Det var 1 ud af 8 for en halv. Tre skud. Come at me, bro. Nej, lad være. Det var for sjovt. Jeg står bare her og tænder og slår på min lygte. Hvorfor ligger der en shotgun i gang? Der er ikke en shotgun der. Den havde jeg ikke set til at starte, men det mener I ikke seriøst. Jeg sabber alting lige nu. Jeg tager lige Der er sikkert jumpscare. Hvad er det? Vi bliver sætter mig lidt for mig selv, ikke? Ja. Fedt. Yeah.